I dag der har vi uddelt EU's miljøpriser i Danmark til nogle virksomheder, der har lavet innovation ud over det sædvanlige. Det er noget særligt, fordi her der er nogle virksomheder, der har vist, at de er innovative. Og i princippet er det jo dem, vi skal leve af fremover. Det skaber både danske arbejdspladser, det skaber omsætning og det skaber udvikling. Og det har vi brug for i det danske samfund. Jeg er virkelig glad og rigtig henrykt for at få prisen. Altså, det er en kæmpe stor anerkendelse af alt vores arbejde. Vi kan bruge EU's miljøpris til markedsføring af vores produkt og gøre folk mere opmærksom på vores teknologi og hvordan vi kan løse nogle af verdens største vandrensningsproblemer. En ting er, at jeg går ud og siger, at det er et bæredygtigt byggeri. En ting er, at jeg siger, at vi arbejder efter nogle givne principper, og at vi har fået silver i DGNB. Det er jo ikke alle, der forstår det. Der skal man næsten være arkitekt eller ingeniør. Men når man så kommer og siger, at vi har fået EU's miljøpris, så næsten uanset hvad, så vil folk sige, wow, det må vi hellere komme og se. Og det er hele meningen med Green Solution House, at man skal se det, man skal spise der, man skal sove der, og man skal lære af noget af alt det, vi går og eksperimenterer med. Nu er vi en jysk virksomhed, kan man sige, om vestjyske aner, og det med at slutte med armen, det er vi ikke ret gode til. Men det er svært at, kan man sige, fjerne smil fra ansigt, det skal være ærligt at sige. Og jeg ved, der er rigtig mange medarbejdere, som er stolte over det her. Så vi får lov til at vise flaget også, og vi får lov til at vise, at vi som mellemstore virksomhed også kan gøre en forskel. At det ikke altid kun er de tunge drenge i branchen, som har muskler og midler til det her. Men at man som mellemstore virksomhed, hvis du har fokus, og hvis du har viljen, så kan det også lykkes. Jeg synes, det er en festdag, at vi kan fejre danske virksomheder, som gør noget ud over det sædvanlige. Og det er da et eksempel til efterfølgelse. Så jeg synes, det er en rigtig dejlig dag at uddele priser, og vinderne er naturligvis glade. Og det skal de også være, fordi det er svært at komme igennem nåleøjet.